Yo, hvad så sammen, og velkommen til den her video her. Som I kan se på titlen, så har jeg et tip til jer i dag, og jeg kan allerede sige nu, at jeg kommer nok til at skuffe en hel masse af jer, når jeg sidder og siger det her. Men det her, det virker ikke til PlayStation eller Xbox. Det virker kun til PC. Og grunden til, at jeg så laver den video her, hvordan man kan spare nogle penge i forhold til den nye FIFA, hvis man vælger at så ved fuldstændig tabe suten på Ultimate Team og købe masser af packs osv., jamen så kan det her være et tip, der er rigtig godt at have. Og uanset hvad, hvis I så allerede er stablet af nu, hvis I bare har en computer og bruger Steam, det her, det er et rigtig godt trick, og jeg har brugt det før, bare til noget andet, og det fortæller jeg lidt om senere i videoen. Men det, jeg vil forklare med den video, det er, hvordan I kan få mere for jeres penge, når I skal købe FIFA, Steam-spil, eller FIFA Points inde på Steam. For eksempel, når det er, I skal købe FIFA Points, så kan I jo spare 10% ved at have det der EA Play, mener jeg. Det kan jeg i hvert fald på PlayStation. Og man kan det på PC, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, I kan få mere value for money med det her meget simple trick. Og det er sådan lidt en måde, hvor man lidt, kan man sige, gør nogle forskellige ting for at få det til at fungere, men man kan egentlig godt spare lidt mønt på det, og det er egentlig også lidt sjovt at gøre. Så, det man gør, det er, at du finder faktisk et Counter-Strike-skin, fordi at CS-skins, dem er der mange forskellige af, der er et helt Steam-marked fyldt med dem, og der er også forskellige hjemmesider. Nu for eksempel Skinbaron, det er en af mine sponsorer, dem er jeg rigtig gode til at købe skins via. Jeg købte for sådan noget 20-30.000 her forleden i skins. Købte en butterfly, nogle handsker, alt muligt lækkert. Man køber skins derinde. Og det der med Skinbaron, det er som regel, så er prisen billigere end Steam-markedet. Hvis man for eksempel tager sådan den her AWP Asimov i World War, jamen, jeg har en til at lægge i min inventory, så den kan jeg ligesom lave et eksempel med for at sælge. Men den koster 86 euro på Steam-markedet som den billigste. Man kan lige gå ind her. Scroller ned en gang. 86 euro koster den billigste her. Og det er jo sådan, det er lidt dyrt, ikke? Men hvis du går ind på Skinbaron for eksempel, eller en anden hjemmeside, nu vil jeg anbefale Skinbaron, fordi de betaler blandt andet MobilePay, og de er sikre at bruge osv., så dem kan jeg godt anbefale. Der kan du få en Orb Asimov til 66 euro. Det er så den billigste der. Den er også prissat lidt lavere end de andre, så det er jo fordi, jeg har været heldig, at den er der på det rigtige tidspunkt, den her. Jeg vil sige, det man skal gøre, det er, at man skal lede efter prisen på Steam-markedet, se hvor tit de bliver solgt, og så kigge en gang her. Hvis man ser her, de sidste 24 timer, kan man ikke se noget med, at Asimov, den er der blevet solgt 31 af de sidste 24 timer. Så der er god sandsynlighed for, hvis du sælger en til samme pris som det her, eller lavere, så skal du nok få den solgt. Men den koster 66 euro. Og det der er med det, det er, hvis man sætter den her til salg, lad os nu sige, at jeg vil sælge den til 85 euro, så bliver den nok solgt inden for 24 timer, ifølge den her statistik her. Så vil jeg modtage 74 euro på min Steam-account. Det vil jo sige, at hvis jeg i stedet for at lægge penge ind på min Steam-account for at købe FIFA, eller for at købe et spil på Steam, eller for at købe nogle FIFA-points ind i FIFA, whatever, jamen så kan jeg egentlig bare, nu vil jeg tage det beløb her, nu, I ved godt, hvordan matematik fungerer. Det her det er det beløb, jeg modtager, og det her det er det beløb, jeg skal betale. Det vil sige, at jeg får faktisk 8 euro ekstra for absolut ingenting. Og det kan godt være, 8 euro, det lyder ikke så meget. Det er lige omkring 60 kroner måske, der omkring. Det lyder ikke som særlig meget, men i forhold til procentdel, det er jo faktisk, i forhold til det, jeg betaler, så er det jo over 10-15%. Faktisk. Det, jeg ved ikke, om det er 15%. Det er i hvert fald over 10%. Det kan jeg hurtigt regne frem til. Imellem 10-15%, som jeg får ekstra ned i egen lomme, til jeg kan bruge på spil, til jeg kan bruge på cases, for det var det ene og det andet. Fordi at det her med Steam-markedet, det er, at det bliver brugt rigtig flittigt. Jeg bruger det ikke selv særlig meget, men der er rigtig mange, der bruger Steam-markedet, i stedet for de her for smarte hjemmesider, hvor man kan købe det via. Hvilket er dyrt for dem, men det kommer til fordel for dig. Fordi at Steam, de tager så et cut på 15%, så vidt jeg ved. I kan se, at køberen betaler 85 euro, men jeg modtager kun 74. Så det er, fordi de tager 5% til cut. Men så længe, at du betaler, du sparer mere end 15%, det skal nok være, gerne være sådan minimum 20, så længe du sparer 20%, lad os sige det, kontra hvad det koster på Steam, jamen så kan du få ligesom fordel af den difference, der engang er. Det jeg engang har gjort, det er, jeg skal næsten ligesom, jeg kan finde det engang, for det er en sjov historie, fordi jeg har gjort det før, kan jeg finde ud af, hvis jeg går ind under market, og så går ind, ja, market history, nu skal jeg så finde ud af, om der er noget her med min, mit item, det er noget tid siden går nok, Classic Knife. Kæft, der er meget lort på Steam-markedet, jeg har solgt. Hvor fanden har jeg så mange nøgler og solgt alt muligt mærkeligt? Det der, det er fuldstændig kaos at se. Nå, men i hvert fald, faktum er, jeg købte en havl dengang, den ikke kostede nogen penge, det er rigtig træls, jeg har solgt den nu, men det er, hvad det er. Jeg købte en havl dengang, hvor den kostede omkring 5.000 kroner. Hvis ikke ved, hvad en havl er, så er det et skin i CSGO. Jeg købte en havl til 5.000 kroner. På Steam-markedet, der kunne jeg sælge det med det samme. Det var godt nok før cut, tror jeg. Der kunne jeg sælge det med det samme for omkring 8.000 kroner. Det vil sige, at efter Steam, de har taget deres andel, så stod jeg med 7.000 kroner inde på Steam.
pengene på Steam kan du ikke trække ud. Det er lidt derfor, at folk ikke sælger så meget på Steam, som de måske... Altså, jeg for eksempel, jeg sælger aldrig på Steam. Jeg sælger på Facebook-grupper, eller sælger via Skinbarn, for eksempel. Men sælger på Steam, der får du taget 5%. Men hvis du nu sælger... Jeg købte skin til 5.000. Jeg kunne sælge på Steam til 8.000. Det, der også er rigtig meget med det, det er sådan nogle dyre skins. For eksempel knive. Nu kan jeg lige gå ind i min inventory her engang. Knive, for eksempel, de har en helt anden pris. For eksempel på Steam-markedet, der koster den her 400 €. Flip knife. Marble Fade. Nu ved jeg ikke, hvad den koster herinde. Inde på Skinburn. Der er en Factory New, der er lowest price. Den koster 3,25. Så hvis jeg sætter den her til 3,95, så tjener jeg faktisk lige omkring 20 € på den her. Det kan så bedre betale sig med den der Asimov, der jeg lige vist. Men det er jo bare et eksempel. Hvad har vi ellers? Vi har en... den har der så ikke blevet solgt nogen af det sidste stykke tid. Der er en Karambit Marble Fade her. Den er rigtig dyr. Den kan jeg se. Den er blevet solgt til et andet beløb. Jeg kan ikke lige se, hvad for et beløb, den er blevet solgt til. Kan jeg det? Der blev solgt inden for lige omkring 1.400 €. Og jeg kan se, herinde der koster den 950 €. Det vil sige, hvis jeg nu lige prøver at se, hvad jeg kan sælge den her til. Marble Fade. Jeg siger, at vedkommende skal købe den til 313,50. Så er det faktisk lige pludselig en rigtig god klat penge, jeg kan få oveni. Fordi jeg modtager... Det er jo ikke sikkert, at I får solgt det her, så I skal også lige... Det er ikke noget, I bare skal gøre med stensikker fortjeneste og så videre. I kan godt risikere ikke at få det solgt. Men hvis du siger, at I køber den her, uanset hvad, så vil I godt kunne sælge den til, lad os sige, 100 € mindre. Men her antaget, at jeg kan sælge den til det her beløb her, det er den seneste, jeg har solgt til, det er 13,80. Så hvis jeg kan sælge den til 13,50, det burde være rimelig realistisk. Så minus 50, jeg giver. Det vil altså sige, at I tjener, eller I tjener ikke, men I har 223 € mere at gøre godt med i det her tilfælde her. Det er altså næsten 20% mere i forhold til, hvis I bare smider penge ind på Steam. Så det her med at smide penge ind på Steam for at købe noget, lad være med det, hvis I skal købe spil og så videre. Det her, det er en rigtig fed metode til at spare lidt ekstra cash. Og en ting er, om I kan finde dem på Skinburn, I kan også finde dem på Facebook-grupper i forhold til skins og sådan noget der. Det er bare med at finde en god pris. Dobbelttjek, hvad det koster på Steam-markedet. Lige tjek en gang. Er det, hvad den koster? Er det, hvad den er blevet solgt til? I kan se her, der er en, der er blevet... Okay, jeg kan faktisk se her. Nu skal man nok også lige rette sig selv til. Der er en, der er blevet solgt her til 13,80. Men der er også blevet solgt nogen her for nylig til omkring 1.200. Så det skal man også lige være ops på. Det er jo der var jeg for eksempel lige for hurtigt en gang. Så hvis man siger, at folk skal kun betale 1.200 €, så er vi nede på 1.043. Det er stadig en fortjeneste på lige omkring 100 €, hvis der er vi minus, og det er fra en anden. Sådan der. Så er det stadig fortjent omkring 100 €. Så det er jo stadig meget. Det er jo et gratis computerspil lige der. Til gengæld, så skal I jo bruge alle de penge her inde på Steam. Så 1.000 € på Steam-spil, det er ret meget. Men det, jeg så gjorde dengang, for eksempel, det var, at der kom sådan et nyt VR-headset, der hedder Steam, eller Valve Index. Og det endte jeg faktisk med at købe, fordi jeg solgte et skin. Så for eksempel, hvis I købte det her, så sparer I nogle penge, hvis I bruger den her metode her. Det er bare at gøre. Tjek skinsene. Sørg for at have lidt... Inden I lige køber skinnet og sælger det. Tjek lige, hvad det senest blev solgt til, også over længere tid. Se, hvad I kan sælge det for. I skal minus 15% af prisen cirka, så er det cirka det, I sådan vil få selv, hvis der ikke kan sælge det til den pris. Så man kan sige, lidt en avanceret setup her, men det virker. Jeg har selv prøvet det. Jeg gjorde det med mit headset der. Mit Valve Index, det kostede 8.000 €. Jeg solgte en havl for omkring 8.000 €. 1.000 euro cirka. Så det for omkring 8.000 kroner ind på Steam-markedet. Jeg betalte selv 5-6.000 for den. Jeg slap for at lægge 8.000 kroner koldt ind. Jeg skulle kun betale 6.000. Der er ikke noget ulovligt det her. Der er ikke noget sådan noget vildt vanvittigt over det. Det er bare fordi, der er rigtig mange mennesker, der køber ind på Steam-markedet. Og køber derinde frem for Skinbarn og alle de andre ting der. Så den kloge, nej, den mindre kloge, kan man måske godt kalde det. Og man kan sige, i forhold til FIFA. Jamen nu ved jeg ikke, om man kan købe FIFA points via Steam. Så måske er det også lidt en guide, der slet ikke er god for noget her. Men i hvert fald, I kan købe det nye FIFA for eksempel via Steam med det trick her. EA Play. Kan man købe det? Det kan man sådan set også købe med det. Så det kan I også bruge på tricket her. Altså generelt bare Steam spiller så videre. Vi kunne gøre det her med. Og jeg tror ikke, man kan købe FIFA points endnu. Men kan man tjekke det her? Om man kan her? Det må folk under kommentarfeltet lige vide, om det er muligt eller ej. Jeg har i hvert fald set, at der er rigtig mange, der spiller det umiddelbart på PC i år, fordi de har fået crossplay, så vidt jeg ved. De har ikke samme marked, men de har crossplay. Er der nogen, der har ladet mig fortælle? Så det ved jeg heller ikke så meget om. Jeg er ikke så meget inde i FIFA nu. Men jeg begynder at spille FIFA på stream. Jeg har købt det nye her. Jeg spiller det faktisk i dag. Så hvis I gerne vil se noget FIFA gameplay, hop op på min Twitch-kanal, der er begyndt at spille det lidt. Hvis I godt kunne tænke jer flere videoer, ligesom den her, hvor jeg giver sådan nogle små tips og tricks her,
hvordan man kan blive lidt klogere på livet. Man kan vælge at se videoen, og så kan man vælge at gøre noget ved det. Man kan vælge at lade være. Det er bare godt at melde lidt info og sjov viden. Jax, han har gode tips og tricks i armet. Jeg kender ting. Jeg gør ting, ikke? Så i hvert fald, kunne I bruge det der tips til noget? Har I selv gjort det her? Måske har I en lille historie, I kan fortælle. Jeg har i hvert fald gjort det her med mit VR-headset. Har I prøvet det før, hvor I har tænkt sådan, jeg kan spare nogle penge ved at købe et skin, og så sælge en Steam-marker, fordi det er et rigtig sjovt trick at bruge, og man skal bare lige være sørge for at være ekstra ops på det. Jeg kan jo næsten lige prøve at se her, hvis jeg har noget i min inventory. Nu skal det også være realistisk. Det skal være noget i en prisleje, hvor det ikke fuldstændig er stukket helt af. Fordi jeg tænker ikke, man skal ikke have alt for mange penge ind på Steam. Det er også fjollet at have et eller andet, der koster... ikke grund til at sælge et skin, der koster 500 euro eller alt muligt syge. Det har en deagle her. 500 euro, mand. Hvorfor fanden er alle mine skins så pisse dyre, mand? Man skulle næsten tro, det gik godt i firmaet. Famaster. Det er simpelthen... Man skal jo lidt... Jeg vil sige, gå efter nogle populære skins. Nu tager vi lige CSGO Stash. Så nu tager jeg lige populære skins her. Bare lige for at slutte videoen af, ikke? AK-47. Hvad har vi der? Vi har en AK-47 Asimov. Den må da kunne et eller andet. AK Asimov. Den må kunne et eller andet. Nej! AK-47 Asimov. Sådan der. Battleskært. Den er ikke så god. Well-worn. Hvad ligger well-worn til? 25. Det er 30 dagen. Det er ikke så godt. Minimum hvor jeg. A med well-worn. Så nu begynder det lige net. Der er en minimum warehouse, der koster 35 euro. Hvor her der koster den 46 ind på Steam-markedet. Hvis jeg nu tager... Vi kan lige prøve med den her. Den sidste, der blev solgt, den er også kostet 45. Så den ligger omkring de der 45-46 euro. 46 euro, jeg modtager 40. Det vil sige, hvis jeg køber det skin her, jamen så sparer jeg 5 euro. Så jeg får 5 euro mere at købe med og gøre godt med. Så ja, hvis I synes, det er ventetiden værd i forhold til at købe skinsen og modtage sådan der. For eksempel den her, der skal jeg købe den. Og så går der 7 timer, før jeg faktisk kan modtage den. Her kan jeg købe den, så går der 175 timer. Der er faktisk mange af dem her, der er trade hold på. Der kan I se, dem her, der, hvor der står add to cart, dem kan du få med det samme. Så der kan være lidt ventetid på det, men det er smart det her. Og det er et trick, der virker. Det er ikke fordi, der er noget suspicious ved det. Det er bare fordi, der er rigtig mange, der køber via Steam-markedet. Fordi at folk ikke tør at købe ind via de hjemmesider. Fordi det er sådan en slags tredjeparts hjemmeside, som ikke har noget med Steam at gøre, og folk vil gerne købe via det helt officielle marked. Men der er også rigtig mange, der gerne vil bruge de her third-party-markeder her, fordi der er penge at spare, og man ikke gider at betale overpris, og man ikke gider at have nakket 15% af prisen, hver gang man sælger noget. Så. Det var bare det. Tak fordi I så med den video her. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Hvis I ikke kunne, ja, så er det problem. Hvis I kunne, skriv noget i kommentaren, ligesom jeg sagde før. Tak fordi I så med. Det var en fornøjelse at snakke lidt mere. Ses på min Twitch. Ses på en anden YouTube-video. Ses. Peace.